kampens omstændigheder er måske lidt mere triste, i det vi i aften skal følge afslutningen på en af dansk basketballs allerstørste navne, nemlig Henrik Norge Nielsen, der med denne kamp takker af efter en stor karriere i dansk basketball. Og Flemming, måske skulle du fortælle lidt om de to hold først, og måske om holdenes sammensætning. Allerførst kunne jeg godt tænke mig at fortælle, at det faktisk er første gang nogensinde i dansk basketballs historie, at der bliver holdt en sådan afskedskamp, en showkamp. Og det synes jeg altid, at DK4 er på pletten for at sende den. Om gæsterne, ja, der er ikke andet end at sige, som du selv sagde, at det er alle de aktuelle landsholdsemner. Det er kun spillere fra landsholdstruppen, anført af Joachim Jerichov, årets spiller i dansk basket, som spiller med nummer 12. Og med nummer 10, Niels Bjerregaard fra Værløse, som jo er nykåret Danmarksmester. De skal her til juni ned og spille om Europamesterskabet, eller kvalifikation til Europamesterskabet, og der forventer man fra dansk basketballside, at de går videre. Hjemmeholdet, Henriks hold, ja, det er hans fortid herude i BMS, og hans nutid op fra Hørsholm, og det vil sige, det er nogle gamle drenge op fra BMS, hvor nogle af dem faktisk ikke spiller på topplan i øjeblikket, men det bliver forhåbentlig vejet op af nogle veltrænede drenge op fra Hørsholm. De to dommere er fuldstændig ens. Det er et tvillingepar, Kurt og Jan Glettermann, og jeg vil helst ikke fortælle, hvem der er hvem. Ja, og Flemming fortalte jo rask, hvem det var, der startede inde på banen, og jeg så, vi også havde skilt på med navnene for de to hold. Hvis de ikke kommer på igen, så vil jeg godt lige sige, at Danish All Stars, det består af spillere. Det er Thor Jensen fra Hørsholm med nummer 4. Det er, som vi så, Wasim Awad med nummer 5. Han kommer fra Stevnsgade. Så er det Jens Jensen fra Skovbakken. Det er Henrik Dejbjerg med nummer 7. Jens Jensen havde nummer 6. Og Henrik Dejbjerg kommer fra Roskilde. Så er det med nummer 9, Benjamin Edelmann. Han er fra BMS. Med nummer 11 var det Thomas Rud Petersen fra Stevnsgade. Og med nummer 10, Niels Bjerregaard fra Værløse. Og som tidligere omtalt, Joachim Jerichov, årets spiller fra Værløse også. Med nummer 8 er det Claus Hansen fra Horsens IC. Og endelig med nummer 14 er det Jesper Hauge fra SISU. Der er fuld tryk på. Der er ikke særlig meget forsvar her. Der har været et par flotte scoringer fra start. Og nu kommer der endnu en her ved Lars Bæk. Jeg tror ikke, vi kommer til at se ret meget forsvar, og der kommer ikke til at være ret lange angreb. Det bliver bare et par afleveringer, og så et skud, 3-pointsskud her fra Jens Jensen fra Skovbakken, og den sidder. Der er faktisk fået Eivind Møskel, vores nye svenske landstræner, til at komme, og det er faktisk hans første internationale kamp, hvor vi kan se ham coache. Ja, han overtager faktisk først holdet 1. maj, men har fået den her som debut. Så det er da meget sjovt for ham lige at komme ud og se, at Henrik var topscorer for Hørsholm i den tredje afgørende semifinal mod Stevnsgade, hvor jeg spiller for. Stevnsgade vandt den godt nok, men Henrik lavede 25, så han kan stadigvæk være med på højeste plan. Jeg forstår godt, at Henrik starter. Han vil gerne være forud, når han stopper. Han vil ikke huske som en tyk gammel dreng. Så nu er det ved at være på tide at stoppe. Stillingen er i øjeblikket, at Danish All Star er desværre ved at løbe lidt fra. De fører med 11 nu, 22-11, og vi skulle da gerne have spændingsmomentet med hele vejen ned. Det er jo en vigtig del af basket. Så nu håber vi, at Henriks hold kan få sat et par 3-pointer. Og det gjorde vi lige akkurat præcis af Henrik Norge fra hjørnet, hans favorithjørne herude i Skovlundhallen. Det har tilskuerne set utrolig mange gange før. Og dermed altså nummer 999 af slagsen. Så nu mangler der en enkelt, og den skal nok komme i aften. Det kan vi garantere. Store Sten Sørens med sin 110 kilo. Han kan også ramme derfra. Det er det job, jeg nødest vil have i hallen. Det er at sidde og skulle trykke på det, hver gang et angreb bliver sluttet. Han får krampe i fingeren, inden der er gået 10 minutter. Og værsgo, det er Per Hjort fra Hørsholm med et flot dunk. Sådan skal det gøres. Han er kun 1,90 meter, så de små drenge, hvis de kan hoppe, ja, så kan de også dunke. Og her var der Matt, der forsøgte sig, men i øjeblikket er det BMS-holdet, Norges hold, der er ved at få lidt mere kontakt her. 3-pointsforsøg, og den sad lige i kurven. Det var Per Hjort igen, og det bliver en Hørsholm-specialitet, som Henrik Norge jo var en stor del af i år. Ude for hjørnet og 3-points, det kan de altså. Ind til Niels Bjerregaard, som brænder meget, meget flot opfølgning af Joachim Jerichov med tipdunk. Det var en af årsagen til, at han blev kåret til årets spiller i dansk basket 1995-96. Det er sådan med... der var lige Henrik Norges træer igen der. Og der bliver kaldt timeout. Ja. For måske bliver det fejret nu. Ja, stort bifald fra et meget talstærkt publikum, der er mødt frem i dag for at tage afsked med Henrik Norge.
taktfast bifald ned mod Henrik Norge, der dermed nåede op på 1000 3-points-scoringer. Meget, meget flot. Og Henrik med endnu en træer. Nu har han ramt sin 1000, nu gider han ikke mere. Thor Jensen fra Hørsholm, flot til ringen, men brænder, og så Niels Bjerregaard følger op. Det er det, man har de store drenge til. At når bolden ikke går i, jamen, så skal de følge op, tage rebounden og så lægge den i. Derfor er de store drenge så utrolig vigtige, og det er der Værløs har været meget stærke i år med Joachim Jerikov og Niels Bjerregaard. Meget lang træer. Jeg tror, den er 2 meter uden for trepointslinjen, og lige spiller på Henrik, som spiller med hos på Norges hold. Op for Hørsholm. Per Hjort, han bliver nok manden, en af de folk, som kommer til at overtage rollen som langskytter på landsholdet. Primus motor i, at Værløs vinder. Jeg vil gå så langt til at sige, at selvom alle klubberne har en professionel amerikaner, så synes jeg faktisk, Joachim også har været den bedste, hvis man har amerikanerne med i betragtning. Han har domineret i år, og det er fuldt fortjent, at han er blevet kåret til den bedste spiller. Og han er fremtidens mand i dansk basket. Han har været på Hawaii på universitet sammen med Niels Bjerregaard, har spillet derovre i 3 år, har udviklet sig til at være en god dansk divisionsspiller, ja, til faktisk at være den bedste. Og det er da også en årsag til, at jeg stopper. Jeg skal ikke ind og lege med ham mere. Meget flot velspillet angreb, afsluttet af Lars Bæk til Kenneth Nielsen. Igen meget hurtig afslutning, Henrik Dejberg Roskilde, og 13 point til Danish All Stars. Og her var uret også næsten nået ned på 25 sekunder, og lys. Og det er 3-points forsøg. Og var endda 2 spillere om at komme op og følge op på rebounden. Det er nærmest sådan, at de står i kø for at få lov at score. Det er sådan, så hvis bolden hopper på ringen, ja, så må man godt hoppe op og lægge den i, og det er der altså nogen, der er gode nok til. Det var Thomas Rud for Stevskade. Smart aflevering af Henrik Norge til Ken Nielsen. Henriks hold er i en zone. De dækker med 2 mand fremme og 3 tilbage. Det er nok for at få en puster i forsvaret. Flot bevægelse af Henrik Dejberg. En meget flot scoring her, hvor Dejberg kommer ind under kurven og får lagt den op bagom. Stillingen er i øjeblikket 50-37 til Danish All Stars, så der mangler 6,5 minutter. 3 pointer af Per Hjort Hørsholm. Og anfører for landsholdet. Her er et flot 3-points forsøg, og det lykkedes. Flot scoring, men så går det stærkt den anden vej. Fik så driblinger. Godt bud, at han spiller i Sverige. Flot aflevering her af Claus Hansen for Horsens, og meget lækker dunk af Thomas Rud. Det er en af Thomas Ruds specialiteter. Hurtig opløb og så dunk. Det er det, publikum vil se. Flot indspil og lidt ærgerlig afslutning. Og så går det igen stærkt den anden vej. Og et nyt dunk. Og håber ringen kan holde til. 67. Nyt 3-points forsøg, og den sad der også. Det var Thor Jensen, der satte en 3'er. Og så kører vi på det næst sidste minut. All Stars fører med 73-56. Og det står det selvfølgelig ikke længere. Nu står det nemlig 75-56. 75-56. Så for de tilskuere, der kan lide at se mange mål, så er de i hvert fald kommet her den rigtige aften. Norge forsøger en 3'er. Flot igen. En ny 3-points scoring af Henrik Norge. Og så er det hjemmeholdet, der prøver at komme frem. Henrik Norge! Og Henrik Norge, flot lægger han bolden op i kurven. Og til 63-75, en forskel på 12 her, hvor vi kører på de sidste 20 sekunder. Joachim Jerikov. Smart af Joachim Jerikov. Flot scoring. Og her glemmer Danish All Stars at komme hjem, og så bliver det i stedet for en scoring ved nummer 12, ved Sten Sørensen. Og så er det Joachim Jerikov, der følger op, og det er rigtigt, det er. Og der er fløjtet til pause nu. I kampen mellem BMS og Hørsholm, der lavede han nemlig 42 point.
Og så er vi gået i gang med anden halvleg. De sidste 20 minutter er i gang. Og stillingen, som de kan se, 79-65. Flot hugskud af Kenneth Nielsen. Hans specialitet gennem en spillealder herude for BMS. Det har de set mange gange herude. Og Flemming, vi skal vel også regne med, Peter Frejl nu har sagt, at nu har de fået 10-15 minutters pause, så nu må der... God kombination af landsholdet Thomas Rud til Vestemmermark. Det var vist et indøvet system, det der. Det er fejt, det må de ikke. Og en 3-point-scoring også her. Og en 2-point-scoring til BMS-holdet. Det var Kenneth Nielsen, der lagde de 2 point op i kurven. Meget, meget flot aflægning ud fra hjørnet fra Claus Hansen til Joachim Jærgaard, der kom svævende ned gennem feltet og afsluttet med et powerful baglænsdunk. Meget flot. Ja, det kunne de gamle også, men han kunne bare ikke hoppe så højt, Thomas Christen. Men 2. Det blev til en aflevering ind, som ikke helt blev opfanget. Godt spil bagud. Det er så det dunk, jeg synes er lækrest. Det er, når det foregår i trafik. Når der er forsvar på, så er det et rigtig face-dunk. Også her en elegant scoring fra BMS-holdet. Dejligt lagt op. Ja, du har helt ret i. Så kommer et flot dunk af Thomas Rud her også. Og det er ikke rigtig lykkedes for BMS-holdet at hente ind på Danish All-Star. Ja, tværtimod så fører Danish All-Star med 19 point nu. Så hvis vi ikke passer på, så forsvinder spændingsmomentet fuldstændig. Og når med 3 point forsøg. Og så var det Sten Sørensen, der viser, at han kan altså også godt komme op i luften, og meget flot opfølgning og dunk. Lars Bæk Jensen lagde en 2-pointer. 17 points forspring til Danish All-Star. Og holdene fortsætter, hvor de slap i første halvleg. Og her var det Joachim Jærgaard. Igen var det dunk i trafik. Der var forsvar på, og de skulle altså bare have den lige i smasken. To mod ind med Henrik. Nu må han da snart være blevet træt, for han lov til at køre her. Flot og elegant i, men han skulle gerne blive topscorer i sin sidste kamp. Jens Jensen. 3 pointer her fra Jens Jensen fra Skovbang. Så kommer der en 3 pointer fra Henrik. Det var flot sat i derudefra. Specielt når man ser på, det var faktisk en meter længere uden 3-pointslinjen. Det var en amerikansk NBA-træer, den der. Nej, det er flot lavet, Henrik. Han har været og er stadigvæk den allermest elegante boldspiller i dansk basket. Ja, og et tydeligt bevis så vi her. Meget, meget elegant kom han ind under kurven, og alligevel fik han lige lagt bolden op til yderligere 2 point for hans hold. Lars Bæk har en fantastisk boldfornemmelse og spilopfattelse, så han opfatter tingene mange gange hurtigere, hans medspillere, og sådan tipper den rundt derinde. Og ja, nogle gange går det godt, og nogle gange går det skidt. Så har vi Jonas Dalsgaard, som heller ikke har spillet Elite Divisionsbasket i år. Jeg synes heller ikke, han løber rundt væk dernede. Vild jubel i salen. Det er altid skønt, at de små drenge kan snøre de store, og det gjorde Henrik og Lars Bæk der. Så var det Thor Jensen med en 2-point-scoring. Thor Jensen fra Hørsholm. Flemming, hvor stort er kendskabet i dag til? Nu ser vi netop for første gang Eivind Møstel, altså den nye landstræner, sidde på udskiftning som coach. Hvor meget kender man ham herhjemme? Der spillede ind til Flemming Kjær, og Flemming Kjær svigtede ikke. Satte 2 point. Der er altså gang i scoringen. Det bliver helt utroligt. Jeg tror, du har ret. Det bliver scoringsrekord. Det står 120-101 i øjeblikket, og der mangler
til at spille på nogle af holdene, og jamen altså, jeg synes, vi får se, at danskerne har en absolut klasse, så de kan underholde sig selv. Tilbage til kampen, 132-109 til Danish All Stars, og vi har 5 minutter tilbage. Og vi så netop Thomas Rud lægge 2 point op for Danish All Stars. Nej, den helt store sensation, den kommer jo nok, når Flemming han efter kampen proklamerer, at han har lavet kontrakt med Henrik Norge. Han er for gammel. Han vil ikke have. En flot 3-pointer her. Samtidig fik vi et par udskiftninger. Vi fik Thor Jensen ind tilbage. Og en lang træer Henrik Norge. Og 3 meter uden for 3-pointslinjen. Publikum får virkelig, hvad de vil. Det var derfor, bolden skulle tørres af, så gled den der ikke ud af hænderne på ham i hvert fald. Så var han helt sikker på, hvor den lå hen. Smart aflevering her. Og en fiks detalje skulle det have været, men den blev misset. Og god aflevering fra Vasim til Joachim, som lægger den i, og samtidig bliver han fejlet af Sten Sørensen, så scoringen tæller, og han får et ekstra point. Og lige op og køre rundt på kanten, og så et dunk. Sten Sørensen, Hørsholm. Jeg synes, han har gjort det godt, og det er da ved at overveje for landstrænerne, om Sten P. skal med i landsholdstruppen igen fremover. Jeg synes, han har vist, at han godt kan være med. Selvfølgelig er det noget andet, når det går rigtig stærkt, men jeg synes, han er ved at være tilbage til sit gamle form. Smart dribling af Lars Bæk her, hvor han driblede helt hen over hovedet på lille Thor Jensen. Men det kan være, at vi kan nå den endnu en gang. Det kan være, at Henrik lige skal øve sig en enkelt gang. Her er det i hvert fald Joachim Bjerregaard. Stærkt dunk igen i trafik. Der var en mand ind og forsøger at stoppe ham, men det var han ligeglad med. Det kom fint. Der mangler præcis 1 minut nu, og stillingen er 145-117. Godt læge op herfra. Jeg tror, Henrik fik lov til at få den sidste scoring, for jeg tror faktisk, de piller ham ud nu. Lad os se, hvad der sker. Så skal vi have folk op og stå. Henrik Norge bliver skiftet ud i sin afskedskamp, og vi har de 500 tilskuere her i Skovlundhallen. Alle op og stå. Standing ovation her til sidst. Og det er fuldt fortjent. Der bliver virkelig taget afsked her med en eliteidrætsmand på et meget højt niveau. En dygtig spiller, såvel på som uden for banen. En stor spiller, et stort menneske. Det er også ret at se, at der er ingen tårer for Henrik. Han er helt bevidst om sin situation der. Den har han accepteret, og det er et stort smil. Men det er alligevel overvældende for ham. Altid i godt humør. Altid stor, også selvom han har tabt. Lige så stor på banen som uden for banen. Utrolig ambassadør for dansk basketball. Ja, folk vil slet ikke slippe Henrik Norge. Stående, taktfast bifald. Og også landsholdsspillerne er med i bifaldet og hylden af ham. Ja, han har jo imodvæk spillet 102 landskampe, så det var... Her har vi haft den sidste scoring. Slutresultatet, som det står her, 147 til All Stars og 119 til Henrik Norge og kompagni fra BMS og Hørsholm. Og som vi ser her i billedet, alle spillerne her, Joachim Bjerregaard, der siger tak for kampen og tak for alt. Ja, og dermed så må vi jo ligesom sige, at så har vi bragt lidt underholdning ind ved at se Henrik Norges afskedskamp. Henrik Norge, farvel til dansk topbasket. Lad os håbe, vi kan gense Henrik Norge, måske i andre roller inden for basketballen. Og i hvert fald så er det her Flemming Danielsen og Torsten Andersen, der fra Skovlundhallen siger tusind tak for i aften, og tusind tak til spillerne for enormt god underholdning. Og Flemming, som afsluttende bemærkning, hvad har du noget at sige, som Henrik Norge måske burde høre? Jamen, jeg vil da gerne benytte muligheden for personligt at takke Henrik Norge for utrolig mange store oplevelser sammen. Vi har boet på værelse på landsholdsture. Vi har lavet meget fis og ballade inden for de rammer, det nu har været muligt. Og jamen, selvom vi har konkurreret om Danmarksmesterskabet i 12 år, så har vi aldrig været uvenner. En meget, meget stor tak til Henrik for mange gode oplevelser sammen, og super meget held og lykke i fremtiden.